Det jeg oplever meget af, at folk føler, at det er egoistisk at have fokus på sig selv. Og det forstår jeg faktisk godt. Og vi lever jo også i høj grad i en kultur, der har så meget fokus på ego. Altså, det skal komme til mig, jeg skal have ting, og så skal jeg holde fast på dem. Og derfor er det jo prisværdigt, når det er sådan, at man møder mennesker, der rent faktisk har fokus på, hvordan andre har det. Det er jo en fantastisk kvalitet. Empati er en fantastisk kvalitet, og jeg synes faktisk, den mangler rigtig mange steder i vores samfund. Men det er ikke egoistisk at passe på sig selv. Det er ikke egoistisk at sige fra, det er ikke egoistisk at sige nej, og det er ikke egoistisk at sætte grænser og give sig selv lov til at være sund, træne og have fokus på egenomsorg. Faktisk er det lige præcis det modsatte, fordi hvis man ikke kan passe på sig selv, så kan man reelt set heller ikke passe på andre.